Okay, så det her er vores produkt, og vi vil stille dig nogle spørgsmål om kost og motion. Ja. Første spørgsmål er, hvordan vil du beskrive unges generelle kostvaner i dagens samfund? Ja, altså sådan set, så synes jeg, de er gode. Men jeg vil sige, at de unge, de er jo meget påvirket af, hvad deres forældre serverer for dem. Mm. Så for det er ligesom, man lærer at spise. Men jeg synes faktisk, altså, nu kan jeg jo jeg er jo meget udgangspunkt i den skole, jeg er på. Der synes jeg, den er god. Men jeg er sikker på, at kommer man i en skole, hvor det er meget socialt belastende klientel, så er næringstilstanden nok dårlig. Mm. Så det kommer an på, hvilket samfundslag man er født ind i. Ja. Hvordan kan du som sundhedsplejerske hjælpe unge med at forstå, at det er vigtigt at have en balanceret kost? Jeg har samtaler med dem. Mm. De kommer, man siger, at faktisk der fra før 3. klasse, det er der, du påvirker dine børn. Så de sunde vaner, de skal være indarbejdet inden 3. klasse. Mm. Så kommer der nogle år, hvor de ligesom gør lidt, hvad de vil. De går måske i Kvickly eller Brugsen og køber noget usundt. Men så viser undersøgelser, så vender de tilbage til det, de ligesom har lært. Mm. Og så spiser de en sund kost. Fordi mellem, skal vi sige, 4. og 8. eller sådan noget, så er det ligesom, vi ved bedst selv. Altså, vi gider ikke at høre på jer. Mm. Men, og så derfor så er det så vigtigt, så den kommune, jeg arbejder i, for det er meget forskel på, hvilken kommune du arbejder i, hvor meget arbejde du får lov til. Jeg arbejder i Roskilde Kommune. Der gør vi en stor indsats for børnesundhed, altså de kan forstå en forståelse for sund kost. Men sund kost kan ikke stå alene. Det påvirker. Ja. Ja, og så andet sidste spørgsmål omkring kost. Hvilke madvaner har du stødt på hos unge, som ikke er gode for kroppen på lang sigt? Altså, jeg kan godt møde nogle af dem i 8. og 9. klasse, som begynder at spise proteiner. Ja. Og det er ikke sundt. Det kan godt være, at de får nogle store muskler, og de træner, men det er jo ikke sundt. Nej. Det er heller ikke sundt at være veganer, for der skal du tage et kosttilskud ved siden af. Det er sundt at spise varieret. Det er sundt. Ja. Okay. Og er det forældre eller de unge derhjemme, der bestemmer kost derhjemme? Det er jo meget forskelligt. Der er jo familier, jeg kan komme i, som, hvor de siger, at det kan børnene ikke lide, og så bliver det ikke serveret. Ja. Så lærer børn jo aldrig at spise det. Mm. Så det er jo noget også med ens forventninger. Jeg sætter det her mad på bordet. Er du sulten, så smager det godt. Ja. Men har du siddet og spist chips eller boller, eller spiser noget andet, eller du får serveret noget andet, hvis du bare siger, at du ikke kan lide det. Mm. Det er jo sådan set frit ansvar. Ja. Okay, så vil Rakel stille dig nogle spørgsmål omkring motion? Yes. Hvordan vurderer du unges aktivitetsniveau i dag sammenlignet med tidligere generationer? Jeg kan ikke sådan lige sige tidligere generationer, men det der er i dag, som der ikke var tidligere, før i tiden, der var mange, der havde et eftermiddagsjob, hvor de fik rørt sig. Ikke? Hvis man siger, at Sundhedsstyrelsen siger, at man skal røre sig 1 time om dagen, så er det også meget an på, igen, hvorhenne du bor henne, om forældrene de dyrker sport. Hvis forældrene ikke dyrker sport, så bliver det meget fjernsynskiggeri. Ja. Men hvis forældrene ligesom siger, jamen ved du hvad, der er 3 kilometer til skolen, det kan du godt cykle frem og tilbage. Du skal også gå til noget sport. Altså ligesom de forventninger, der er, ikke? Hvor meget motion anbefaler du, at man skal bevæge sig i ugen? Eller om ugen? Sundhedsstyrelsen siger 1 time om dagen. 1 time om dagen? Ja. Det synes du også, eller hvad? Ja, altså jeg er nødt til altså, jeg retter mig efter Sundhedsstyrelsen, men det er jo godt at gøre 2 timer om dagen, ikke? Det ved, altså fordi det der er i det i Roskilde, der blev lavet et projekt, og det var en 8. klasse, hvor man sagde 3 gange om ugen skal vi løbe. Hvem vil være med til at løbe? Jamen, der var dem her, de meldte sig, og der var så nogen, der ikke ville være med. Cirka 50%.
så laver man en test på dem, før vi starter med at løbe. Og de fik en opgave alle sammen, og de fik ingen karakterer. Og så dem, der meldte sig til at løbe, de løb i 3 måneder, 3 gange om ugen. Så laver man en test igen. Og alle, der løb uden undtagelse, var steget i en karakter. Hold da op. Ja, det er vildt. Og det er bare ved, at det gør alt det der med, at man koncentrerer sig bedre i timerne og sådan noget. Man siger, at i det øjeblik, du begynder at bevæge dig, så ryster du lidt på hovedet, så vågner hjernen. Og så husker den bedre. Så det der med at få motion, det er bare så vigtigt for. Altså søvn skal være udsovet, når man møder ind. Sådan så at, for hvis du er træt, så synes man, de andre er irriterende, og de er også sådan lidt dumme, og jeg orker faktisk heller ikke. Det er slemt. Hvis man er sulten, så bliver man også, hvor er de irriterende, og jeg orker det heller ikke. Blodsukker, det falder, og jamen, så tager man måske bolsje, så stiger det lidt, og så falder det lidt, og stiger det lidt, ikke? Og så motion, de 3 ting sammen, så går det ikke godt ind i skolen. Er der nogen risiko ved, at unge overdriver deres fysiske aktivitet? Ja, det synes jeg. For eksempel i forhold til træning eller sport. Hvordan kan man sikre, at man ikke overbelaster sig selv? Altså for det første så, jeg synes det der med, når de begynder ensidigt og så dyrke sådan noget fitness, og de kører med musklerne og sådan noget, og spiser, og at det hele det er, så synes jeg, så kører det skævt, ikke? Mm-hmm. Men altså fordi, at hvis man har en eller anden sport, og man hver dag løber ned og spiller fodbold i 2 timer, og de har det sjovt, det synes jeg, det gør der ikke noget. Men hvis det er fordi, at du skal til kamp, og du skal bare blive bedre og bedre og bedre, at det ligger det der fysiske pres, psykiske pres på dig, får du så bedre. Det synes jeg ikke er så godt. Mm-hmm. Og nu kommer der nogen balance mellem kost og motion. Hvordan arbejder du med at hjælpe unge til at finde en sund balance mellem kost og motion? Skal jeg lige lukke den? Jamen altså er du ung? Altså skal de ud og spille fodbold om aftenen? Så kan man jo ikke være prop med, men det er jo vigtigt, at man spiser, før man tager afsted, ikke? Fordi for jo mere motion du dyrker, jo mere mad skal du sådan set også have. Mm. Og det er jo mere vigtigt, at det er der, hvor at du selv lærer at mærke efter, nu er sulten. Og det man spiser, det er sund mad. At det ikke er chips, og det ikke er slik, der slukker det, og det ikke er cola, der slukker tørsten, men det er en rugbrødsmad, og det er et glas vand, og det er noget frugt, ikke? Mm. Og hvad er dine råd, når det kommer til kost og fysisk aktivitet? Jamen, det er at spise sundt, og ikke være så firkantet med det. Altså, hvor det er ligesom nogen, der kan kosten nærmest blive en hel religion, ikke? Mm. Altså, så må man ikke spise det, så må man ikke spise det, og sådan noget, ikke? Mm. Det synes jeg slet ikke er sundt. Nej. Fordi så kommer du ind i et skævt plan, ikke? Ja. Og også det der med, altså, du skal gøre x antal armbøjninger, du skal gøre det eller det. Det er okay at gøre det i en kort periode, hvis du er sammen med nogle venner, og I ligesom skal op til noget kamp eller sådan noget, ikke? Men ellers så synes jeg, det vigtigste er, at man har et godt fællesskab, hvis man også dyrker motion. Og det sidste spørgsmål. Hvordan kan unge forstå vigtigheden af både sund kost og regelmæssig motion for at opnå en sund livsstil? Ja, men det synes jeg faktisk, vi gør, når vi taler med dem. Mm. Altså, når jeg taler med eleverne og fortæller for eksempel det der projekt, hvad motion gør. Så nu har jeg lige set 8. klasserne. Jamen, de er meget lydhøre for det, fordi de ønsker faktisk at være sunde, og altså ikke ultrasunde, fordi for ultrasund, så krabber filmen lige over, så man lige ved at være usund igen, ikke? Ja. Hvis man er så fikseret i sin mad, at det skal være rigtigt, og det skal være det ene, og det andet, og det tredje, så bliver det jo også en besættelse, du ikke kan slappe af fra, ikke? Ja. Så jeg synes bare, det der med, at de mærker efter, jamen nu er jeg sulten, og at det... Og sådan man tænker, jamen jeg er sulten i eftermiddagen, jamen så... Det er jo ikke hver dag, man skal have et stykke kage, men når det er fredag eller lørdag, så skal man lov til at have et stykke kage. Ja. Mange tak for din tid, og tak fordi du gad at svare på de her spørgsmål.